Hej herinde. Jeg har jo kontaktet Pepsi Max. Og de kommer bare med den der. Jamen, det er godkendt, det er lovligt, vi bruger os på tag, men det er 100% sikkert og så videre. Så sendte jeg dem for noget tid siden nogle sygdomsudtalelser fra folk, der har indtaget Pepsi Max sodavand, hvor der er aspartam i. Og aspartam er et sødestof, som der søder ca. 180 gange mere end sukker, og omdannes til træsprit, og jeg siger det igen, det omdannes til træsprit og formaldehyd ved 30 grader, og din krop er 37 grader. Det er et sødestof, der gør folk syge, og ifølge den nyeste forskning, så forårsager aspartam sødet sodavand. Nu skal I høre godt efter. Slagtilfælde og demens. Og Pepsi Max har selvfølgelig ikke svaret mig efter det her, efter jeg har skrevet til dem igen. Udtalelser omkring Pepsi Max brug kommer lige om lidt. Men det jeg også gjorde for noget tid siden, det var, at jeg lavede en afstemning ind på oplysning om aspartam på Facebook, om folk var blevet syg af Pepsi Max indtag. Og der var der, det var i marts måned 2019, den blev lavet. Der var 104 stemmer i alt, hvor 24 af dem svarede ja, det vil sige 23%. Og 80 svarede nej, 77%. Så 23% er blevet syge af Pepsi Max sodavand. Og det er jo rimelig mange, ikke? Okay, den første udtalelse er fra Tilde. Jeg har døjet med vand i benene de sidste 10 år virkelig meget, og er blevet undersøgt i hoved og røv ved diverse læger og på sygehuset uden resultater. Du fejler ikke noget. Gåseøjne. Og min egen læge har sagt, at det ikke kan have nogen sammenhæng med, at jeg drikker meget Pepsi Max. Jeg har før googlet og har ikke kunnet finde noget, men har kun googlet på dansk. I dag prøvede jeg så at google på engelsk, water retention aspartame og vupti. Så var der masser af engelske og amerikanske hjemmesider, der understøtter min tanke omkring aspartam og væske i benene. Det hedder colastop fra i dag, for mit vedkommende. Jeg har primært væske i benene og også lidt i fingrene. Og det er virkelig meget i benene. Da jeg var gravid, var det helt sindssygt. Og lægerne, jordemødrene, sygeplejersker havde aldrig set noget lignende. Jeg blev sygemeldt, fordi jeg næsten ikke kunne gå til sidst. Men der drak jeg også Pepsi Max. Men udover væske i benene, fejlede jeg ikke noget. Jeg havde og har helt normalt blodtryk og puls. Jeg har fået vanddrivende medicin i en periode for år tilbage, men det droppede igen. Men droppede det igen, fordi det ikke virkede. Men mit forbrug af Pepsi Max er jo også stiget gradvist, og her og nu er det jo faktisk det eneste, jeg drikker, ud over vand, når jeg børster tænder. Det er bare for dumt. Nu prøver jeg at stoppe og se, om det har en effekt. Tænk, hvis jeg har bøvlet så meget med væskeophobninger i 10 år, og det så bare skyldes cola. Dumt, dumt, dumt. Glæder mig til at se, om det går væk til det. Næste historie. Udtalelse. Jeg vil lige dele min historie med jer. Jeg har igennem mange år drukket Pepsi Max, og det er lige fra morgenstunden af, da jeg ikke kan lide postevand, da jeg ikke kan lide almindelig postevand. Spis cheesy yoghurt, skyr med frugt til den store guldmedalje. Har hele tiden fået tudet ørerne fulde af min svoger, hvad aspartam gør. Tænkte jeg. Ja, det er godt med dig. Tog for et par måneder siden
mig sammen og skippede alt, hvad der hed Pepsi Max og Cheezy-produkter, og gik over til dansk vand, altså dansk vand med citrus, og almindelig appelsinvand samt øko. A38, og ved I hvad, min hovedpine, som jeg har haft, er forsvundet, og jeg er ikke træt mere. Og kan tydeligt mærke, hvad der er gjort med min krop, og hvordan jeg har det nu. God dag derude. Næste udtalelse. Kunne det være dejligt, hvis Pepsi Max laver dem uden aspartam, så man ikke får hovedpine og kvalme? Elsker Pepsi Max, men kan ikke drikke det på grund af det, det lort, der er i. Det er så fra Louise Trøjer Schmidt Sørensen. Næste udtalelse. Får det som om, at jeg har mega abstinenser og en migrænelignende hovedpine, når jeg drikker Pepsi Max? Fra Mia Halt Pedersen. Næste udtalelse. For hovedpine og kvalme, svimmelhed. Jeg var ude ved en kunde en rigtig varm sommerdag sidste år. Han tilbød en sodavand. Jeg sagde ja tak, inden jeg så hvilken. Han kom med en iskold Pepsi Max. På det tidspunkt havde jeg ikke indtaget aspartam i 6 år. Jeg fik det så skidt af lortet, at jeg måtte holde ind på vej hjem. Jeg kunne knap køre hjem. Tristan Østergaard Stisenolt. Hvad er det for ham? Næste udtalelse. Jeg får virkelig mavesmerter af Pepsi Max. Fra Nana Sumborg Pedersen. Næste udtalelse. Får jeg aspartam, føler jeg, at mit hoved skal springe, og det værste anfald, jeg har haft efter indtagelse af Pepsi Max, var lammelse i hele min krop. Jeg kunne ikke engang tale. Det anfald tog cirka 9 timer. Jeg har efter det undgået skidtet, var efterfølgende til læge, og de kunne ikke finde nogen løsning på min lammelse. Min søster læste så om bivirkninger ved indtagelse af aspartam. Efter jeg har holdt op med at indtage det, har jeg aldrig ondt i hovedet. Jeg har desværre haft små lammelsesanfald, da man ikke altid ved, om man får aspartam. Rikke Bæk Christensen. Christiansen, undskyld. Sidste udtalelse, der kom ind i dag, på oplysninger om aspartam, Facebook-siden. Jeg havde problemer med at blive gravid, indtil jeg stoppede med at drikke Pepsi Max. Og vupti, 4 måneder senere var jeg gravid, efter at have prøvet i 3 år. Sheila Teresa Green. Det var så lige fokus på Pepsi Max her, og hvad Pepsi Max kan gøre ved folk. Mere info omkring aspartam i hverdagen, gå ind på aspartam.dk. Der er en fuld oversigt over, hvor du ellers kan finde aspartam henne, og hvorfor du bør undgå det. Der er forskningsartikler, der er kategorier over, hvor aspartam findes i af mad, drikkevarer, medicin, vitaminer, sandwich og så videre, så videre, så videre. Men også alternativ til, hvor du kan få hvilke produkter, som der ikke indeholder aspartam. Og så kan du følge mig på Instagram, YouTube og Twitter. Og på aspartam-siden på Facebook, oplysning om aspartam. Ja, jeg håber, at Pepsi Max selv får den her information at vide fra mig her, nu hvor de kan finde ud af at svare mig på deres i deres firma. Del videoen rundt til for eksempel dine venner eller familie, eller dem der du kender, der drikker Pepsi Max, eller bare til at dele på Facebook, eller hvor du nu har lyst til. På gensyn. Hej.